Pinhok Languages, www.pinhok.com. Et hul. Toder. En næse. Næser. Et hår. Hår. En mund. Munde. Et øre. Øre. Et øje. Øjne. En hånd. Hænder. En fod. Fødder. Et hjerte. Hjerter. En hjerne. Hjerner. En hals. Halse. En bagdel. Bagdele. En skulder. Skuldre. Et knæ. Knæ. Et ben. Ben. En arm. Arme. En mave. Maver. En ryg. Rygge. En tand. Tænder. En tunge. Tunger. En læbe. Læber. En finger. Fingre. En tå. Tær. En mavesæk. Mavesække.
In Lunge. Lunger. In Leber. Leber. Pinhock Languages, www.pinhock.com